Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Musikkens Verden. Det er selvfølgelig programmet, hvor jeg fortæller alt muligt, jeg ved om, eller musik, eller jeg tror, jeg ved. Ting, jeg tror, jeg ved om musik fra vores verden. I dag der skal vi tale om Onkyo Crew i Japan. Det er noget, jeg har hørt om for lang tid siden. Jeg kommer til at nævne nogle aktører, og selvfølgelig lave en playlist, som jeg plejer at lave. Det her, det kommer til at være en playlist, ikke for the light of heart. Det er noget rigtig vildt musik på en helt speciel måde. En måde, som det føles som om kun japanerne kunne finde på. Jeg har haft fornøjelsen af at turnere i Japan og været i kontakt med det her på grund af nogle avantgardister og nogle sådan hardcore miljøer i Norden. Og der er jo sådan lidt et sammenhæng, et eller andet fællesskab imellem de nordiske lande og Japan. Der er et eller andet med at være sådan lidt afskåret, dit stort ørige, vi er ligesom bare langt op i kulden, og jeg ved ikke hvordan, men der er nogle similarities i vores hardcore miljø. Vi skal specifikt tale om Onkyo Crew. Okay, ikke minimalisme, men reduktionisme. Kan du forestille dig, hvor lidt der kommer, når du reducerer det til ned til så lidt som muligt? Det er en... altså på en eller anden måde, jeg har jo været på turné i Japan med den magnetiske ørn. Fantastisk tur, vild tur. I det her tilfælde, så er det så lidt som muligt, men også enormt meget. Det er som om, at når det er meget lidt, der bliver bevæget, så bliver alt meget. Der er et instrument, som de har fundet på i det her crew her, som hedder No Input Mixer. Og det er lige nøjagtigt, hvad det er. Det er en mixer. Det er så svært at forklare for nogen, der ikke lige ved, hvad det er. Men det er en måde, hvor du kan tage mikrofoner og putte ned i en mixer, som så sender det ud. Så du har flere mikrofoner i den samme ting, som så mixer dem sammen og ud af højtalerne. Okay, i stedet for at have en mikrofon eller et instrument at sætte ind i den mixer, så sætter de kablerne ind i sig selv. Mixeren ind i sig selv. Output ind i inputs, ind i outputs rundt omkring. Og så kortslutter man sådan set mixeren, og så begynder mixeren at lave nogle skrigelyde. Den laver nogle ekstremt elektroniske, knækkede lyde. Og der har vi vores mand Tetsui Akiyama, mesteren af No Input Mixer. En slags ambient musik kan det være, men det kræver noget getting used to. Det har en æstetik i samarbejde med guitaristen. Der er der specielt et album, som jeg elsker meget højt. Måske en af mine yndlingsalbum i verden. Den hedder Semi-Impressionism af Tetsui Akiyama og Toshimaru Nakamaru. Lad os håbe, det er rigtigt. Jeg linker selvfølgelig. Toshimaru Nakamaru er også bare sådan en rock and roll guitarist, men han har bare en meget specifik stil, som omhandler det der med sådan den reducerende minimalismen, noget med nogle ostinater, det vil sige noget, der bare repeater hele tiden igen og igen, noget, der går ind i drone, hvor han så bare spiller sådan rock and roll ting, men i den æstetik. Efter sigende så går han også bare altid rundt med cowboy boots og med en stor amerikansk hat på, og hænger nede i deres cruise spillested. Er der et spillested? Måske hedder spillestedet Onkyo. Jeg tror det ikke. Det hedder noget andet. Det er deres crew. De hænger ud dernede. Det der musik, som kan være så mega foreign og så musikagtigt, det kan jeg mærke er kommet ind på mig alligevel. Og jeg har hørt historier om folk, der arbejder på den der bar, for eksempel, der har sådan, ja, det nummer, det var mit yndlingsnummer i hele verden. Det rører hendes hjerte, ikke også? Gitarristen Toshimaru Nakamaru sammen med Tetsui Akiyama på No Input Mixer, skrigelyde. Så fedt sagt for at være helt ærlig, men der spiller han på sådan en Ovation guitar, og det er meget også sådan anti-guitarspil. Det som der er overraskende er ligesom, at det fik mig, at jeg kan huske en rejse, jeg var på med det. Fra fuldstændig uforstået til pludselig sidde lidt med noget og forstå det. Jeg har læst en masse interviews med de der gutter der, og bare virkelig det rører mig dybt. Jeg elsker det der musik. Men jeg skulle lære at lytte til det. Japansk kultur har en tendens til at være
altså, at musikkultur, traditionel musikkultur, har en tendens til at være ret, jeg har lyst til at sige, at det er ret avantgarde. Det har, og hvad er avantgarde? Er det så en genre? Det er det jo egentlig ikke. Der er noget med, at deres musikkultur også bare har nogle meget sådan traditionelt minimalistiske ting. Og faktisk det der med reduktionisme er også noget, som de praktiserede i den måde, som de har hjem på. Da jeg var på turné derovre, så sov jeg også bare hjemme ved nogle booker eller et eller andet på nogle små lejligheder eller et lille bitte hus. Og så er der tegnet streger i gulvet. Og så, du ved, så repræsenterer de forskellige ting. Her sidder man og spiser, og så om aftenen, så bliver de der streger til sengen, og så ruller de lige nogle fotonger ud på de der områder og sådan noget. Masters of minimalism, reduktionisme. Ikke bare minimalistisk, altså de har fjernet møblerne. Så ekstra minimale vil de gerne være. Den her OnQ Crew er ligesom en meget moderne og version af det der, som de har gang i. Det føles som traditionel japanske kunstarter sat ind i et andet musikalsk univers. Sådan som jeg har forstået det også, så ligger der i at de filosofier, der kommer fra zen-buddhismen omkring negative space for eksempel, og ja, det udspiller sig ligesom i deres haver, i deres måder, eller deres arkitektur, i deres samfundsstruktur på mange måder. Og vi kigger tilbage på en historie som lidt spreder sig ud over hele Sydøstasien. Der er nogle de her traditionelle kunstarter og musikstile, som selvfølgelig så er influeret af den måde at tænke på, at de dybere filosofier omkring deres måde at være i verden på. Når jeg læser interviews med for eksempel Tetsuya Akiyama, og de få interviews, man kan finde, så lægger de dem gerne op på deres hjemmeside, hvor de så kommenterer på interviewet, på deres egen artikel, og kan få den på at fortælle for eksempel, ja, vi kunne ikke så godt lide journalisten, lugtede lidt af alkohol, havde det lidt, var lidt sådan for meget ovenpå, og du ved, lidt for frisk. Og det var endda en finsk journalist, så kan det være, det lugtede lidt af alkohol på grund af Finland. They like to drink. De elsker vel også at drikke i Japan. I don't know. De er i hvert fald straight edge, vores pals der, ikke? Udover den ultra-reduktionistiske stilart, så vil jeg også gerne tale lidt om et par andre komponister, som for eksempel Hiroshi Nashimaru. Nej, Hiroshi Yoshimaru. Også en person, der har lavet enormt mange naturplader. Han arbejder så med synthesizers også. Så det er igen en moderne kultur, informeret af hele deres historiske grundlag og religiøse grundlag, og den filosofi, som har bygget den kultur. Masser af stykker, som handler om skoven, for eksempel, og med reelle lyde også. Det er noget musik, som jeg tror, første komposition, han fik noget betaling for, var sådan et skincare firma, der gerne ville have noget musik, der kørte i deres butikker, som han så komponerede. Og så lå det ellers bare hen en masse af det musik, han lavede, indtil YouTube kom, og nogle YouTube-algoritmer fik fat i Hiroshi. Han er min yndlingskomponist, altså en af mine top komponister. Så det kommer jeg til at lægge ind i vores playlist. I skal være forsigtige med semi-impressionism af Tetsuya Akiyama og Toshimaro Nakamura. Lige den kræver øvelse at lytte til. De andre, det er mere en easy listening. Vi kommer også til at bare høre Toshimarus egen guitar vibes, som er mere kendte til vores ører, blander noget vesterligt rock and roll vibes ind i den der metode. Men jeg vil nok ikke skrue for højt op, og lige være med på, at det er en vild oplevelse at stå med noget, der er så negative space, ikke musik, alt det der ikke er der, og også nogle meget højfrekvente lyde, de spiller på de allerhøjeste lyde. Yeah! Hey, tak fordi I lytter. Jeg hedder Michael Riksen, og det var Musikkens Verden. Vi ses.